Jamen, det er jo lidt sjovt, fordi min vinkel er jo anderledes, fordi jeg ikke er ekspert. Jeg arbejder her som projektleder og har gjort det i snart 3 år. I udviklingsafdelingen, og det betyder alle de nye højtalere, der bliver til noget. Der er jo rigtig mange idéer og bobler, som kommer op, og som folk tror, der kan blive til noget, og folk tror, man kan lave til den pris og til den kvalitet, man gerne vil. Som ikke bliver til noget, men dem, der bliver til noget, bliver der koblet en projektleder på. Det er mig. Jeg havde ikke stiftet bekendtskab med god lyd, før jeg kom her. Men jeg stiftede bekendtskab med lyden på den første lytning. Da man blev ansat, der får man sådan en tur rundt i biksen, hvor man ser de forskellige ting. Og så var der en af folkene, der spillede for os og startede med lavprisprodukterne, og så bevægede sig op til den største epikon. Og så sidder man der og lige pludselig kan, okay, der er noget, man er gået glip af i livet indtil nu. Der giver det en følelse af at være der. En følelse af, at man er tæt på musikken, og man er tæt på lyden. Og det er egentlig lige meget, om det er tv-lyd, filmlyd, som man ser. Man er bare tæt på det, så ens, for mig er det de billeder, der skabes i hjernen, er bare meget klare. Også når man hører musik. Luk øjnene og bare tag det ind. Jeg synes, det er super fedt. Og det er noget, man har lært. Altså, det er noget, jeg har lært, efter jeg er kommet hertil. Fordi det havde jeg ikke før. Jeg har i hvert fald ikke tænkt over det. Jamen, nu er jeg nødt til at vælge en af dem, jeg selv er med til at lave. Ja. Og min absolut favorithøjtaler PT, det er DALI OBERON 1C. Det er en lille, kompakt højtaler, som ikke fylder ret meget, og som er super fed og integrerbar i alle stuer. Og så lyder den fantastisk, og så er det super nemt at sætte op. Så er det en højtaler, som stort set alle forbrugere kan få fingrene i, uden at skal have sparet op i 4 år. Værdien af god lyd. Jeg tror bare, jeg er blevet super opmærksom på, når jeg hører lyd, der ikke er så god. Og det er jo så, fordi man så sætter pris på den gode lyd. Og det kan jo ikke undgås, at man har et enkelt produkt derhjemme nu, som... Altså, det startede med en DALI KATCH, den lille Bluetooth-højtaler, og den er jo super fin, og den er sådan en køkkenhøjtaler, som står der, man kan lige tage den med, og så videre, og der er virkelig god lyd i. Så nu der bliver man irriteret, når man så kommer et sted hen, hvor de har en eller anden Bluetooth-højtaler, hvor man bare tænker, nej, det er fordi, I ikke ved, hvad der er godt. Altså. Så det er nok der, værdien er jo bare overalt, når man gider at integrere det.